Den nationale operative stab har til opgave at koordinere myndighedernes arbejde i tilfælde af større beredskabshændelser. Det kan også dreje sig om situationer med flere samtidige hændelser, hvor der opstår et behov for at koordinere på national plan. Den nationale operative stab skal sørge for, at myndighederne har et fælles overblik, arbejder efter en fælles strategi og prioriterer ressourcerne bedst muligt. De enkelte sektormyndigheder har dog stadig ansvaret for ledelsen af indsatsen inden for deres eget område og for at informere deres eget politiske niveau. Staben skal kunne træde sammen med kort varsel og skabe overblik over situationen for at kunne orientere regeringens krisestyringsorganisation. Hvis vi ser, hvad der sker omkring os, og vi ser, hvad der sker internationalt, så bliver behovet kun større og større dag for dag. De myndigheder, der møder op i Nosten, de møder sig med deres egen baggrund. De skal kende deres egen myndighedsressourcer. De skal kende deres egen myndighedsbeslutningsfora. De skal vide, hvor de skal hente alle oplysningerne. De skal koordinere mellem den lokale stab, sektorstaben og så NOST. Det er utroligt vigtigt, at myndighederne er sikkerhedsgodkendt til hemmelig, HEM, som det hedder. Og det er det, fordi der bliver drøftet ting i det her lokale, som er klassificeret til HEM, og fordi der er tekniske installationer også her på etagen, som er klassificeret til HEM. Som koordinerende myndighed er det Rigspolitiet, der har formandskabet for staben. De øvrige deltagere i staben er Politiets Efterretningstjeneste, Forsvarets Efterretningstjeneste, Værns Fælles Forsvarskommando, Beredskabsstyrelsen, Sundhedsstyrelsen og Udenrigsministeriet. Alle myndigheder har mulighed for at anmode Rigspolitiet om at indkalde staben, hvis det skønnes nødvendigt. Afhængig af situationen kan repræsentanter fra andre myndigheder også blive tilkaldt for at deltage i stabens arbejde. Det giver jo rigtig god værdi for os at kunne samarbejde med andre myndigheder, når vi har ting, som rammer andre myndigheder. Mange af de steder, hvor vi arbejder som sådan en ad hoc myndighed, der har vi jo kun en lille bitte del af den store virkelighed. Så for at kunne få det samlede billede med, så er det rigtig vigtigt at kunne møde med andre myndigheder og skabe en fælles løsning. Med mindre andet besluttes, skal mødet altid holdes i Rigspolitiets lokaler i Ejby uden for København. I tilfælde af katastrofer eller større ulykker i udlandet, vil myndighedernes arbejde blive koordineret via den internationale operative stab under Udenrigsministeriet. Derudover fungerer staben også som et koordinationsforum for myndighederne i en række andre og ikke akutte situationer. Ja, det er jo sådan, at Sundhedsstyrelsens opgave i relation til krisestyring, det er at lave den nationale koordination af den indsats, der bliver gjort i sundhedsvæsenet, det vil sige regioner helt overvejende, men også eventuelt kommuner, hvis sundhedsdelen i kommunerne er involveret. Den nationale operative stab har tre forskellige beredskabsgrader. Ved informationsberedskab varsles myndighederne om, at der kan blive behov for at samles i NOST, så de kan gennemgå deres grundlæggende procedurer, hvis beredskabet bliver yderligere forøget. Ved stabsberedskab varsles myndighederne om, at de skal være klar til at give møde i staben inden for en time. Alle stabsfaciliteter skal gøres klar, og Rigspolitiets sekretariatspersonale bliver tilkaldt. I tilfælde af operationsberedskab aktiveres staben, og alle myndighederne skal hurtigst muligt give møde i Ejby. Sker der en alarmering, vil myndighederne blive varslet ved automatiske opkald til de telefonnumre, de har oplyst til NOST-sekretariatet. En række understabe hjælper NOSTen med at skabe og bevare overblikket. Blandt dem er DCOK, det centrale operative kommunikationsberedskab. DCOK skal sikre, at der formidles hurtigt, korrekt og nødvendig information til befolkningen og medierne. Alle myndigheder, der indkaldes til den nationale operative stab, skal også møde med en kommunikationsmedarbejder i DCOK. Formålet er, at alle har et overblik over, hvilken kommunikationsstrategi der følges, herunder hvem der udtaler sig om hvad. DCOK har lokale umiddelbart ved siden af den nationale operative stab i Ejby. Når myndighederne er ankommet, starter første stabsmøde, hvor der gives en orientering om situationen og opgavens karakter. Efter tur gennemgår myndighederne situationen på deres respektive områder. En vigtig opgave for den nationale operative stab er at skabe et situationsbillede til brug for regeringens krisestyringsorganisation. Det sker i form af NSO'en, det nationale strategiske overblik. NSO'en indeholder en beskrivelse af situationen, herunder skadevirkningerne på samfundet og karakteren af myndighedernes indsats. NOST har til opgave at vurdere, hvordan situationen kan udvikle sig, og hvilke områder af samfundet, der kan blive ramt. Desuden rummer NSO'en et overblik over aktiviteter og hovedbudskaber i myndighedernes kommunikation, og en beskrivelse af, hvordan mediebilledet udvikler sig.
Da indsatserne kan være langvarige, er det vigtigt, at myndighederne ikke kun har et beredskab, der er robust nok til hurtigt at kunne stille med en medarbejder, men også at man planlægger for afløsning, når det bliver nødvendigt. Stabens beredskab afprøves hvert år ved uvarslede alarmeringsøvelser.